Hej unger, og også hej til jer forældre, hvis I lytter med. Den her video hedder Skak for Begyndere og bliver præsenteret af mig, Esben, også kendt som Overnørden og sidste bossen i Spilcaféen. Skak for Begyndere er for jer, der er helt nye på skakfronten, og for dem, der godt kunne tænke sig at få genopfrisket nogle regler. I den her video vil jeg kigge på, hvordan man sætter brættet op, hvad skak handler om, hvordan man vinder. Så vil jeg kigge på, hvordan de enkelte brikker kan rykke, og til sidst vil jeg kigge på de tre vigtige ekstra regler, der er. Skak spilles på et bræt, der er 64 felter, 8x8 i et kvadrat, og skiftevis farvet hvid og sort. I det her eksempel er det godt nok hvid og grøn, det kan også være hvid og blå og alt muligt andet. Det nemmeste er at starte med at sætte sine bønder op på anden række, det vil sige alle 8 en vej hen. Så skal man sætte sine tårne i hjørnerne, så kan se brættet sådan her ud. Så skal man sætte springeren, løberen kommer så ind til nummer 3. Så skal man sætte dronningen på sin egen farve, det vil sige hvid på hvid, sort på sort, og til sidst kongen. Brættet er nu sat korrekt op. Det var, hvordan man sætter brættet op. Nu vil jeg fortælle lidt om, hvad skak er for et spil, hvad det handler om, og hvordan man vinder. Skak er i en eller anden udgave blevet spillet i mere end 2200 år. Det startede i Indien og i Kina, men under middelalderen kommer det til Europa, og den version, vi spiller i dag, som hedder moderne skak, er mere end 500 år gammel, og det vil sige, at den er ældre end Rundetårn. Efter Netflix-serien Queen's Gambit er skak igen blevet utroligt populært og er blevet en af de mest streamede spil i verden. Skak går ud på at tage modstanderens konge, og den der først mister sin konge har tabt. Truer man modstanderens konge, den er sat i skak. Modstanderen skal forsøge at forsvare sig ved enten at tage den truende brik, ved at stille en af sine brikker i vejen, eller ved at flytte sin konge. Kan modstanderen ikke gøre det, har man tabt ved det, der hedder skakmat. Skak skiftes man således til at rykke en brik, indtil en spiller har vundet. Hvid starter altid. Ender man i en situation, hvor man ikke kan rykke sin konge uden at rykke sig selv i skak, ender spillet uafgjort i det, der hedder remis. Eller ender man i en situation, hvor begge gentager det samme træk 3 gange, er spillet også uafgjort. Vi har nu kigget på, hvordan man sætter brættet op, hvad skak er, hvordan man vinder det, og vi skal nu kigge på, hvad de enkelte brikker kan i selve spillet. Som vi gennemgik under opsætning af brættet, så har hver spiller 16 brikker, hvor der er 6 forskellige. Det er bunden, tårnet, springeren, løberen, dronningen og kongen. Hvis vi starter med bunden, så må den normalt rykke et felt ad gangen. Den første gang en bunden rykker, må den dog rykke 2 felter. Hvis vi kigger på eksemplet her, så må den hvide bunden i anden række helt ud til højre, således enten rykke 1 eller 2 felter frem, hvor bunden på tredje række på F-kolonnen kunne rykke 1 felt frem. Selvom bunden bevæger sig lige frem, så angiver den skråt. Det vil sige, at det er den eneste brik, som angriber eller truer andre felter, end der hvor den kan rykke hen. Hvis vi kigger på vores eksempel, så kan den hvide bunde ikke angribe noget, men den kan det heller ikke bevæge sig fremad, fordi den sorte bund står i vejen og er derved låst. Rykker der en sort brik skråt foran den hvide bund, har den nu mulighed for at angribe. Det var bunden. Hvis vi nu kigger på, hvordan tårnet kan rykke, så kan det rykke så langt det vil, dog kun enten op eller ned, det man kalder vertikalt, eller venstre og højre, det man kalder horisontalt. Tårnet kan ikke rykke om på den anden side af brikker, så hvis vi kigger her på eksemplet, så kan tårnet ikke komme om på den anden side af løberen. Løberen minder om tårnet, den rykker så dog diagonalt i stedet for op og ned og fra side til side. Den kan ligesom tårnet ikke springe over andre brikker, og så er det værd at bemærke, at en løber, der starter på en farve, bliver på den farve også spillet. Dronningen er en kombination af en løber og tårn, det vil sige, at den kan rykke både op og ned til siden, den ene side og den anden side, og den kan rykke diagonalt. Dronningen er den bedste brik, fordi den kan true flest felter, og så kan den ligesom tårnet og løberen ikke bevæge sig hen over andre brikker. Kongen må rykke et felt i alle retninger, så selvom han er din vigtigste brik, er han faktisk ret langsom. Kongen kan ikke springe over andre brikker. Til sidst har vi springeren eller hesten, der som den eneste brik må springe over andre brikker. Springeren er den brik, som de fleste begyndere har svært at forstå, fordi den bevæger sig så anderledes i forhold til de 5 andre brikker. Springeren bevæger sig enten 2 frem og 1 til siden, eller så bevæger den sig 1 frem og 2 til siden. Den må også rykke bagud, hvor den så rykker 2 tilbage og 1 til siden, eller 1 bagud og 2 til siden. I eksemplet er der vist de 8 felter, som springeren kan bevæge sig til. Her er det værd at lægge mærke til, at springeren, når den står på et mørkt felt, kun kan true de hvide felter, og hvis den bevæger sig til et hvide felt, kun true de mørke felter. Springeren er den eneste, der må springe over andre brikker. Springeren var den sidste af de 6 brikker, så vi ved nu, hvordan alle brikker rykker sig i spillet. Nu har vi gennemgået, hvordan man sætter brættet op, hvad skak er for et spil og hvordan man vinder. Vi har gennemgået, hvordan hver enkelt brik
rykker, og vi er klar til at gennemgå de sidste 3 vigtige ekstra regler. Så regler det, der hedder bondeopgradering, hvor man må opgradere en bonde, hvis den kommer ned på modstanderens baglinje, til en valgfri brik. Her vælger man som regel dronningen, fordi det er den bedste brik i spillet. Man må gerne have mere end én dronning. Den næste specialregel hedder rokade og går ud på, at man en gang i spillet må flytte sin konge 2 felter og flytte tårn op på den anden side. I eksemplet her kan vi se en rokade til den korte side. Her kan vi se rokade til den lange side, men reglerne er den samme. Man flytter kongen 2 felter og flytter tårnet op på den anden side. Rokade er som regel strategisk rigtig godt, fordi det tillader en at gøre flere ting på én gang. Så er det en måde at få sin konge i sikkerhed på, samtidig med at man får tårnet mere ind centralt i spillet. Man må ikke lave rokader med brikker, der har rykket sig. Det vil sige, at hvis man rykker sin konge, så må man ikke lave rokade. Rykker man et tårn, må man heller ikke bruge det tårn til at lave rokade med. Man laver rokade, hvis kongen skal bevæge sig igennem et felt, der er truet en anden brik. Den sidste regel hedder forbigåning, og kan kun bruges for hvide bønder på 5. række og for sorte bønder på 4. række. Og kan kun gøres, hvis modstanderen rykker sig både 2 felter frem i stedet for 1. I vores eksempel her kan vi se, at den sorte bonde er på 4. række, og hvis den hvide rykker 2 felter frem, kan den sorte lave en passant. Den sorte bonde angriber skråt frem som normalt, også selvom det ikke var der, den hvide bonde stod. Tillykke! Nu kan du alle reglerne i skak og er klar til at spille. Husk, du har mulighed for at spole tilbage, hvis du har brug for at få fortalt en gang mere.